Sådan, der er flere lyd med i dag. Hvad hedder det? Velkommen til På Bagsædet med Hav og Kamal. Det er den behagelige stemme, jeg er nødt til at sige det hver gang. Fordi i dag er vi faktisk fire i bilen. Det her bil er sindssyg at køre i. Jeg siger det til jer. Sådan. Fordi i dag, der har vi City Boys med. Kan jeg ikke kalde dem for City Shababsene? Jo, City Shababsene. Det er sjovt, jeg skulle lige til at sige, at I sådan den... I sådan urban city boys, faktisk. Det er virkelig sådan urban city boys. Jeg har altid tænkt over det. Hvad hedder det? Velkommen de hårde city boys. Ja. De hårde city boys. De hele hårde. Regn, velkommen til. Mange tak. I dag sidder I på bagsædet. Hvem kører der på en Kamal? Jeg vil ikke have noget med det her at gøre. Okay. Du tager den? Jeg tager den. Vi gav vores elskede 12 år for en disha. Nå. Hav synger. Sorry. Det er lige før, jeg skal, skal faktisk stoppe med det. Nej, det er fedt. Nej, jeg skal stoppe med det. Bare kan høre dig med, at synge med på en Cityboy-sang. Men det værste er, når vi sådan der... Jeg vil gerne se, at ramme tonerne på en Cityboy-sang. Ved du hvad? Det kan jeg. Okay. Jeg har faktisk øvet mig. Jeg har faktisk en Cityboy-sang, som jeg står op for jer til festerne. Det gør jeg virkelig, når jeg lægger den her på. Der er altid nogen, der altid vil sige skift lige. Jeg står altid foran telefonen og siger, bror, jeg skal høre den her færdigt. My God. Må jeg lige høre, hvilken det er, du tror? Så kan jeg spille for dig. Ej, du siger, det er en, du sætter på til en fest, ikke? Men bror, du skal tænke på en ting. Jeg giver ikke en fuck for... Han har for... sin, og jeg har min. Ja, kan man have sin lige efter. Okay. Men jeg giver ikke en fuck for... hvordan, altså om festen, der skal være gang i den. Når jeg føler for en sang, og jeg er nået et punkt... Altså, jeg føler, det sådan, hvad vil være millionær-spørgsmål, så må jeg lige få hjælp med Anton. Ja, du kører bare. Vi tror, det er bedre end Rihanna. Okay. Men den kan jeg også godt lide, men det er ikke den. Det er fordi, det kunne godt være dig, du. Ja, det kunne være bedre end Rihanna. Jeg spiller den lige. Okay? Ja. Det er ikke den. Kom så. Cool. Jeg vidste det! Vil du høre mig for? Bare hør. Jeg siger... Baby, forsvinder væk, falder ud, lad mig sige. Jeg tror, der er noget ved dig, noget ved hav. Hvad hedder det? Jeg siger til at dreng, den der sang... Første gang, jeg hørte den, var det der... Ja, okay. Men så voksede den på mig, fordi... Se mig! Nej. Jeg vil bare lige sige til jer. Ej, sang den lige om på det. Det lød ikke dårligt. Jeg kan ikke tro det. Nu begynder corona lidt at ramme mig herinde. Hvad hedder det? Jeg vil bare lige sige, det er et sindssygt nummer. Det er mit yndlings. Tusind tak. Nu kan I ikke få lov til at gætte Kamals. Så kører vi en lille lang her. Jeg føler ikke, det er så svært. Jeg kan godt lide at danse, og den er bare meget i byen. Og du. Det er cool. Prøv at fortælle lidt om den, bror mand. Kunne det være helt fair med Ice Kid? Kunne det være... Prøv at gæt. Synger for mig. Måske en... Synger... Nej, men prøv at... Ej, jeg kan se på det der smil derovre. Hvad? Spil den. DJ, run that shit. Skal jeg gøre det? Ja, ja. Okay. Jeg sagde det! Jeg sagde det! Prøv at høre det. Men den er jeg så glad for. Vi skal lige høre den. Hov! Den er helt fair, den er helt fair. Jeg overvejer at køre på en tank og fylde ekstra benzin. Men ved I hvad? Det overvejer. Ved I hvad? Det er ret sjovt. Jeg har fundet ud af nu, igennem det interview, at man kan faktisk afgøre et menneskes personlighed på, hvad er det, dit yndlings City Boys nummer er. Ja. Så du er den der elsker byen og sådan noget der. Men du er den soft! Yeah. Du er jo soft! I er faktisk det modsatte. Sig mig det mest soft, vi har lavet. Ja, det er til kærligheden. Fedt, I siger det. Men dreng, sådan er det. Og jeg er soft, og så må I kalde mig, hvad I vil. Hvad er urban? For os? Ja. Jeg synes faktisk, det ligger lidt i navnet. Altså sådan urban, ude i byen. Måske ikke, altså sådan... Egentlig ind i byen, men sådan lidt gaden-agtigt. Mm. Ja! Og man forbinder det jo med hiphop, men hiphop er også det nye pop. Så sådan... Urban er jo bare det nye pop, så it's the same. Men sig mig det nye pop. Det stammer! Nej, sig mig det nye urban. Sig mig det nye urban. Nej, ikke det. Nej, men pop er også urban. Men hey, jeg siger bare, altså tunge beats og en 808, altså sådan... Og lidt rap, så er det urban. Mm. Altså, ja, som jeg selv sagde, det er jo fucking pop, fordi melodier og det hele, altså det hele spiller jo sammen. Ved du, hvad det er? Jeg vil rigtig gerne frem til, ved du hvad? Alt er fucking urban. Prøv, det er en kultur.
at livsstil. At sidde foran en restaurant og spise og drikke et glas hvidvin, shababs. Med en kys af urban. Det er urban. Lyden af København er urban. Solo København er urban. Solo København. København. Men altså... Altså, en klub i Aarhus er urban. Altså, kom nu. Jeg tror der også for mange, der lægger sig for meget i det. Mm. Og specielt pladeselskaberne gør en dyd af det. Sådan nogle hvide mennesker, der står sådan her. Det her, det er urban. Urban er mere bare sådan en livsstil, som vi siger. Det kan være alt muligt. Jeg kunne lide 80%, nu kan jeg lide 90%. Og jeg tror, når vi er færdige, så er vi på 100. Ja. Sindssygt. Hvad siger I? Men det er fordi, prøv at høre, mig og Kamal, vi har sådan en lille diskussion, ikke? Ja. Jeg starter lige med første spørgsmål. Man drikker ikke vin og siger, det er urban. Det gør man ikke. Bror. Det gør man ikke. Bror, hvis du er ude med en banat, og hun gerne vil have rosé, så skal du glas med hende. Ja, men det er bare ikke urban. Er det urban at sige banat? Banat? Gis. Ja, gis. Ja. Ja, banat, jeg er bare mere old school, det derfor. Jamen, du sover banat. Du er vores usher. Ved du, hvad det er med det? Jeg føler ordet banat, det er sådan-agtigt. Det skal du ikke sige til din egen dame. Ja. Fordi det er sådan, en banat er sådan en, man siger til, kald lige på nogle banats. Klar. Det er de piger, der altid kommer til de samme fester. Vi kender dem alle sammen. Yes. Top Gun snakker også om sidst. Vi begynder at kalde vores piger for vores koner. Og så, du ved, så føler jeg med at gise. Der kan du sige, ja, bror, jeg har lige været sammen med min gise. Så får man den der respekt. Hvis man siger, jeg har lige været sammen med en banat, så tænker den anden shabab, nå, det er bare en banat. Yeah. Men mit spørgsmål kommer her, dreng. Er I klar? Mm. Kamal mener, at det er urban at tage på bodega. Og så det her, står fuldstændig af. Fordi, nu går han væk fra mikrofonen og griner. Han vidste slet ikke, jeg ville lægge den. Og der har du sagt, der er bevis på det. Du har bare dræbt den 6 afsnit. Ved du hvad? Jeg er nødt til at lægge den ned for ham og fortælle. Fordi I City Boys, kan du føle mig City Urban. Yeah. Men I kan ikke sige til mig, at I ikke tager på bodega. Ved du hvad, jeg bliver nødt til at sige... Det er sgu hyggeligt at tage på bodega. Rigtig hyggeligt. Men det er ikke urban. Vi har lige snakket om, at du ved, alt er urban. Du formår alligevel at fortælle os alle, hvad det er, der ikke er det. Ved at lægge en bodega til os. Du formår faktisk... Du kan sætte den i spillehallen i stedet for. Jamen, der er en spillehall i den bodega. Okay, så er det okay. Casino er urban. Casino er urban. Så er det urban. Et spa er urban. Spa er urban. Alt er urban. City Boys er urban. City Boys er urban. Bodega. Det er prestige, det der med hvad hedder det, sauna. Bro, The Last Dance-dokumentaren er fucking... Åh, kan du se Dennis Rodman lige bag ved mig? Jeg lagde lige mærke til det. Han giver mig den der energi. Han er faktisk den ultimative urban person. Men han ved ikke, hvem han er. Det er det, der fuck dig. Jeg kender nogle basketspillere, men det er ikke min. Det er ikke mit fælde. Prøv at se den her dokumentar der. Jamen, jeg ved ikke, jeg har andre ting på Netflix lige nu, mand. Jamen, se igen, du er soft. Du ser sikkert en eller anden dum, ledelig serie. Hvad hedder det der? Jamen, det gør du jo. Hvad er det, du ser? Hvad ser du? Det har jeg faktisk ikke. The Love Is Blind. Ja, det er det, du ser! Fordi du føler, at du er med i det. Tor, jeg har lyst til at kramme dig nu. Snart så lægger jeg en sang på for at få noget pus. Jeg skal have noget frisk luft. Ja, det går. Kamal, du er too hot to handle. Too hot to handle. Har du set ham, den laver, man? Den laver der. Wow. Du kan bare ikke holde dig væk. Jeg ved ikke, at de kommer fra Roadhouse. Jeg sagde til dig, det er ikke fordi, at det bliver en pingpong, det her, mand. Det gør det virkelig. Men det er derfor, jeg elsker at have anden dreng. Tak, fordi I også skal have kommet. Vi er slet ikke færdige nu. Men jeg har faktisk et andet spørgsmål. Og så går vi lige videre fra det der, hvad er urban, ikke urban, ikke? Yes. Okay, det her er mit store spørgsmål. Og der er stadig ikke rigtig nogen, der kan give mig et helt konkret svar. Tak for dem, der skriver på Instagram. Jeg læser dem. Men er det urban at sove på Roskilde Festival? Det synes jeg faktisk er et godt spørgsmål. Det synes jeg ikke, det er. Det synes du ikke? Hvor du sejrer, Anton. Vældig, to sekunder. Ja, hvad siger du, Thor? Jeg støtter min kompagnon herop. Det gør det ikke. Okay, men det er også... Vi gør det ikke. Vi sover ikke på Roskilde. Okay, den er helt Mediebyen. Mediebyen, orange scene, urban. Okay, må jeg lige spørge om noget? Har jeg vundet den her? Ja, du har vundet den. Tak. Okay, så kommer vi lige ind på... I har været partners i hvor lang tid nu? 5 år, men vi har været det hele livet. Ja, okay, I har været det hele livet. Okay, hvem er det af jer, der vækker hinanden? Når I skal spille, eller I har en sindssyg møde? Jeg har sådan nogle mærkelige, jeg kan ikke sove længe. Selvom jeg gerne vil det. Okay. Så det er mange fredagsmøder, som er gået tabt, fordi Anton sover længe om fredagen, ikke? Vi kan ikke lægge møder om fredagen, fordi... Hvad er det, Anton gør om torsdagen? Han er selvfølgelig på et bord på...
Og hvad gør vi andre? Vi ligger og sover, så vi kan hygge os om fredagen. Han er fuld af og det er rigtig Anton Edwards-agtigt urban at gå ud om torsdagen. Tor er ham, der altid skal udstille den anden i gruppen. Det er jo mig, Anton. Det er urban. Ja, ja. Nej, Anton, jeg kan føle dig, fordi jeg føler, at Tor, han roaster mig i det afsnit. Jamen, du roaster altid Kamal. Så forestil dig, hvad der er. Du roaster altid Kamal. Gennem et afsnit, hvor du ikke har været sur for ham. Tor, ved du, hvorfor jeg roaster ham? Fordi Kamal er den, der altid kommer for sent. Så jeg sidder inde med en indre aggression, som jeg gerne vil udvære. Jeg var også lidt forvirret, fordi jeg tænker, det er for meget. Der er helt rav herovre. Jeg har hele tiden tænkt over, hvad mangler jeg? Hvad mangler du, hav? Det er det, du mangler. Anton, lad os starte med dig. Jeg føler ikke, Tor, i dag. Hvad hedder det? Lad os starte med dig. Det er en anden surdøj. Love is blind, man. Kaldet gør blind, man. Vi ses, min ven. Du er virkelig blind. Du er virkelig blind, hva'? Først siger du, kaldet gør blind, og så fucking efter lige efter siger du, love is blind i din yndlingsserie. Du har også gjort det svært for dig selv. Du har gjort det svært for dig selv. Anton, hvad hedder det? Din yndlingssang for City Boys. Det værk, du er mest stolt af. All time. Det tror jeg er Pool med Top Gun. Fedt. Jeg tror bare, det var vores første feature. Ja. Og så var det bare en kæmpe stjerne, som var Top Gun. Og han kom ind i studiet og lærte os en fucking masse ting om, hvordan man skriver en ordentlig sang. Så lavede vi den her Sommerbasker, og det er vores største hit, sådan rigtigt. Jeg har også været spille med den mange steder, har jeg set. Helt vildt. Ja. Tor? Jamen, jeg hader at give dig ret, men Simer er... Og så sidder der kører på mig? Ja. Der kan kun være en af jer. Nej, det er også rigtig dårligt, mand. Og Thor har den i dag. Præcis. Jeg må indrømme at sige, at Simer er mit yndlingsnummer, fordi at jeg synes, det er det bedste, vi nogensinde helt selv har skrevet. Der har ikke været nogen inputs fra folk. Det har været helt os selv, og det kom også i en periode, hvor vi virkelig skulle sådan der, nu vil vi gerne åbne op. Nu skal vi have hele familien Danmark med. Altså, nu har vi haft de unge fans. Vi begynder at få drengene med ved at netop udgive Helt Færre og Hygge Hver Dag med Top Gun og Pool og sådan noget der. Nu skal vi have sådan en, hvor alle mødrene, det er bare denne her sang, de forbinder med City Boys. Og da vi lavede Simer, der havde virkelig den der følelse der. Jeg følte virkelig, vi ramte den plet. Og når man som unge drenge føler, man har lavet sådan et nummer, som kan gå i mange generationer, så er man sådan der, vi har lavet et nummer her. Ligesom, jeg tror, der er mange, du ved, som da Top Gun han lavede Kongens Have, som da Casey lavede Følelsen. Det er sådan nogle numre, hvor man er sådan, er man glad for at lave den her? Og det ved jeg, at når jeg kommer til at kigge tilbage, så vil jeg være rigtig glad for, at jeg lavede Simer. Det er jeg også rigtig glad for. Hvad hedder det? Thor, hvis jeg har haft din søster, har du fået hende. Okay! Tilbage! Nå, vi er tilbage! Jamen, hvad er det for noget? Nej, jeg rører helt ind i den. Hvad er det for noget? Bro, du sidder og snakker om den sang, jeg føler mest. Og du forklarer det virkelig fra top til tå, bror mig. Forstår du så? Den får du frem. Det, man hører, er man selv. P3.